Ja, det er helt sikkert. Ja, men Niklas har haft ringet til mig. Niklas, han kunne ikke få fat i jer, så han har prøvet at ringe til mig. Niklas kunne ikke få fat i jer, eller I tog ikke telefonen. To. Ah, lokomotiv, stop for fanden. Kæmpe shallot! Det er godt at have det hjul med bremser i dag, da. Det er godt at have det hjul med bremser i dag, for fanden. Ja. Kom her. Den er langt ude, mand. Jeg tror fandme, den er den fejlkrog, der. Ja, det er nok, siger Henrik. Ja. Nå. Ah.
Jo, den er sat. Jeg har sat mig om mande. Det er meget svært at undgå. Og når der er så mange, så er det fandme svært. Det er fandme en skam, at den sidder der i. Det er fandme meget mærkeligt. Altså, der er fandme meget mange fisk. Når man så kaster til dem, så rammer man lige ind over. Det går kraftigt meget mange derude. Det er helt vildt. Ja, men det var tre indtil vi her. Kom ind.